Allerede i 3. klasse begyndte jeg at kalde mig selv kunstner. Jeg kan huske, at jeg sad og tegnede en tegning i skolen, og der var en, der kom op til mig og sagde, at jeg var virkelig god til at tegne hænder. Og så sagde jeg, ja, men jeg skal også være kunstner, når jeg bliver stor. Jeg hedder Eva M.M. Engelhardt, og jeg er tekstilkunstner og tekstiler. Jeg er uddannet tekstilformidler fra Håndarbejdets Fremmedsseminarium med speciale i kulturformidling og håndbroderi. Jeg har arbejdet med tekstiler i 15 år efterhånden. Det er ved at være så længe siden jeg blev uddannet. Jeg har ikke altid vidst, at jeg skulle arbejde med tekstiler. Jeg har til gengæld altid vidst, at jeg skulle være kunstner. Om man kalder sig det eller ej, så er det noget, man er fra starten af. Noget, man ikke kan stikke af fra. Det er meningen med min kunst. Jeg kan godt lide tanken om, at det, jeg laver, på en eller anden måde prikker til et eller andet ind i folk, så de går derfra med en ny tankebane i hovedet. At man får skubbet lidt til dem og prikket til dem, så de ikke altid bare kører videre i deres gamle rille. Når jeg laver mine værker, så er det altid ud fra nogle tanker og følelser, jeg selv har, som jeg har behov for at få ud og formidle. Og jeg tænker, at det er tanker og følelser, der er andre, der også har og vil have gavn af at opleve. Men det er jo slet ikke sikkert, at det jeg oplever ved mit værk er det samme, som andre folk oplever. Jeg har tit været ude for, at folk spørger mig eller fortæller om deres oplevelse med mit værk, og så er det noget helt andet, de har fået ud af det. Men det er jo bare en interessant effekt ved kunst. Det påvirker os alle sammen forskelligt, og uanset hvilke tanker og følelser vi har, og selvom de er til vis del ens, så er vi individuelle og vil altid opleve alt i verden forskelligt. Den svære del af det med at være kunstner, det er en af tingene i hvert fald, er, at man er på en eller anden måde lidt alene i sin verden, fordi man ser verden fra sit helt eget synspunkt, og man står på en eller anden måde sådan lidt uden for det hele, og observerer mennesker, observerer situationer, observerer verden, og det kan både blive ensomt. Man tager ting meget nemt ind, alt det man oplever fylder meget. En af de ting, jeg rigtig godt kan lide ved tekstilkunsten, det er, at man får en åbenhed foræret hos folk, fordi mennesker er vant til, at vores tekstiler, det er tøj, vi tager på for at holde os varme. Det er puder og dyner og tæpper og sådan noget, vi ligesom putter os i og pakker os ind i. Så når folk går hen mod mine værker, så har de sådan en eller anden form for åbenhed allerede, fordi de er vant til, at det er noget trygt og rart, som ikke er farligt, de kommer til at møde. Og når så de finder ud af, at mine værker har det her indtryk, som nogle gange er meget hård og sådan netop gerne vil det der med at prikke ind i folk og ændre folk på en eller anden måde, så står de allerede der, og så er det ligesom for sent, så er der allerede en vej åben ind i deres sind. I forhold til det her med penge, der har jeg valgt at opdele mit liv i øjeblikket, så jeg har et almindeligt pengearbejde hos et skrædderi, hvor jeg sidder og syr nogle dage om ugen, og det køber mig så den frihed til at lave de projekter, som jeg faktisk gerne vil 100%, når jeg så er i værkstedet. Og det har været lidt en proces at komme derhen til, hvor jeg i lang tid så har jeg lavet bestillingsprojekter og sådan nogle ting, som dels har været noget, jeg gerne ville, men primært har været for pengenes skyld. Og det er jeg ved at luge helt ud af mit liv nu. Så når jeg endelig er i mit værksted, så er det kun mine hjertebørn, som jeg bruger min tid og energi på. De næste udfordringer, det er nok de samme, som jeg altid har haft, det her med at få solgt mig selv og mine produkter og min kunst. Det er dejligt trygt at sidde i værkstedet og lege og bygge og opfinde og sy, men så derfra og til at få værkerne ud i verden, det synes jeg er den svære proces. Fremtiden for mig og mit lille virke her, det sådan som jeg har tænkt mig det lige nu, det er, at jeg gerne vil lave flere værker, som jeg rigtig gerne vil ud og udstille en masse steder. Og så vil jeg gerne lave flere broderikits, som jeg gerne vil sælge til museumsbutikker og andre forhandlere. Mine broderikits, det er frit broderi, og så er det beregnet til at brodere direkte på ens eget tøj. Så der ligger et motiv af en eller anden og garn, og så kan man så tegne sit motiv over på det her soloflis, som man så sætter fast på tøj, og så broderer man. Ja, sælge dem ud til
til hele verden, gerne. De er ved at blive oversat til engelsk, så vi starter der.